Politiet genåbner sagen om Nanna Petersens død. Politiet oplyser i aften, at man nu mistænker en forbrydelse i sagen om influenceren Nanna Petersen, der i februar 2018 blev fundet livløs i et vildmarksbad under en skitur i Norge. Nanna Petersen blev 26 år. Sagen blev dengang henlagt som et uheld, men nye oplysninger har ført til, at sagen nu genoptages. En særlig efterforskningsgruppe, CC13, er blevet nedsat, og politiet forventer et gennembrud snarest. Flere personer er blevet afhørt, heriblandt medarbejder Olav Eide, samt vennegruppen, der bestod af Simon Sørensen, Louise Madsen, Petra Johansen, Stine Lund Nielsen og Peter Hovmand. Hovmand døde for 8 dage siden på Rigshospitalet, og det var i den forbindelse, at politiet fik adgang til nye spor. Afdeling CC13 optager nye medlemmer hurtigst muligt. Se linket, hvis du vil slippe din indre efterforsker løs.